Foredraget former indhold i det tredje testamente. Tredje testamente, Kristus missionens fuldkommengørelse. Og virkegørelsen, den hviler på den enkelte åndsforsker. Så talsmanden, den hellige ånd, det er kosmisk bevidsthed eller et tankeklima. Et, først som kosmiske analyser i en fortsættelse af Kristus bevidsthed, værket det tredje testamente. Som en fysisk manifestation, der jeg kan få af viden. Førstehåndsindtrykket. To, sidst som ens egen bevidsthed eller tankeklima, beboer i det rigtige menneskerige. Værket det tredje testamente, åndelig manifestation, åndelig tilstand, se viden. Og imellem se-viden, det er, hvor næstekærligheden fuldstændig blevet til vanebevidsthed. Altså, hvis jeg bliver slået på den ene kæn, jeg kan kun elske alt og alle. Og så kunne vi godt sige, at her imellem, der ligger B-viden, og det er jo så strukturen. Det er jo så, som jeg lige ser det nu, altså samarbejdet om i sig selv og med hinanden ud fra næstekærlighedsprincippet. Al kærligheden i det tredje testamente. Så der ligger en rejse der på 3.000 år. Med udgangspunkt, ja, klargjort. Udgangspunktet er jo altid organisk i jer selv, men klargjort med den kosmiske bevidsthed i det tredje testamente. Så, citat fra et foredrag af Martinus. Åndsvidenskaben har til opgave at føre mennesket til selvoplevelse af sandheden. Og vi skal igennem nogle punkter, og jeg har faktisk tænkt mig sådan, at nu indtil klokken 6, der kan det godt være, at der kommer to pauser. Ikke med spørgsmål. Altså hvis der dukker spørgsmål op, så skriv dem ned, fordi så fortsætter vi jo efter aftensmaden. Og jeg vil mene, højst sandsynligt bliver foredraget ikke færdigt til klokken 6. Jeg vil faktisk ikke tro det, så vi kan fortsætte ind efter aftensmaden. Og så derefter til spørgsmål. Det er sådan umiddelbart det, jeg forestiller mig. Men nu kan vi se, hvordan det udvikler sig. Og egentlig lige at gå punkterne igennem, så der er et indtryk af, hvad vi skal igennem. Et, det er hovedværket, livets bog i form og indhold, tænkt og udført som fortsættelsen af Bibelen. To, hovedværket, livets bog som talsmand, den hellige ånd. Og så M.I.'s manglende forståelse af det. Og det med udgangspunkt i livets bog, bind 3, styk 926. 3. Hvordan kan to så forskellige forståelser af et og samme tekststykke komme i stand? Og herunder så også jordmenneskets bevidsthedskategorier, inddelt i to grupper. Og de to grupper, det er min påstand, det er min tese. 4. Lavintellektualitetens epoke, skam over Martinus og titlen på værket, det tredje testamente på M.I. og herunder jordmenneskets sansekapacitet. 5. Eksempel på rådets og M.I.'s argumentation for M.I.'s brug af den overdragede ophavsret og herunder det, jeg kalder for den apostolske succession og et modsvar til M.I.'s retningslinjer for værkets udgivelse. 6. Tese om en mulighed for fysiske indtryk hos Martinus som redskab til formidling af åndsvidenskab i det tredje testamente til fysiske jordmennesker. 7. Værdi i både form og indhold og jordmenneskets brug af dette. 8. Og så er stjernesymbolet vigtigt, og herunder hvilket hovedsymbol. Og 9. Og tese forsynet har endnu ikke frigivet det tredje testamente. Og med det samme, så vil jeg også sige, at den her bevidsthedstilstand hviler pænt meget i mig. Så den der jamen virkelig, og det, jeg håber virkelig ikke, at det bliver en, hvad skal vi sige, modstands, en bufferzone, hvor jeg så ikke kan komme hen til det, jeg egentlig gerne vil frem til, at man tager afstand på min hissighed, når, jeg vil ikke engang sige hvis, når jeg kommer ud i sådan nogle kortslutninger.
Men jeg skal selvfølgelig, altså det er jo en, det er jo en rejse, vi hele tiden sælger på individuelt. Så der er jo dybest set ikke nogen helte, hvis der samtidig findes hurte. Det kan vi så godt slå fast. Ikke? Vi skal jo alle sammen blive helte til sidst. For løsningen ligger i, at vi giver hinanden hånden. Ja. Men der skal jo også tydelighed, der skal klarhed over på, hvad det er, vi skal forløse, og hvad det er, vi skal tilgive hinanden. Martinus. Nej, vi skal heller ikke bøje os. Vi har fået den mission, og der er ingen andre. Vi har ingen konkurrenter. Der er ingen, der har analyser, der er højere. Det har de ikke. Så to perspektiver, to lag på værket, det tredje testamente. Det første. Det evige verdensbillede er kosmiske analyser eller åndsvidenskab. Analyserne er redskabet til formidling af fortsættelsen af Kristus kosmiske bevidsthed. Den lyse udstråling af det guddommelige skabeprincip i verdensimpulser, som livets bog, det tredje testamente, er kommet fra. Det er det første lag, værket i sig selv. Men så i Martinus egen suveræne autoritet, syn, sansning er derfor ikke baseret på Bibelen eller andre hellige bøger, men kun urmenneskelig sansekapacitet. Og dermed så har hele værket sin egen autoritet, sin egen autoritive hellige tekst. To, og det er det andet lag. Værket er fortsættelsen af Kristus kosmiske bevidsthed. Hele værket er et helligt værk, skrevet og tænkt ud fra de kosmiske realiteter, som kosmisk bevidsthed og kosmiske verdensimpulser er. Så det vil sige, at værket ikke bare er i sig selv, i kraft af sig selv, Martinus egen suveræne mentalitet, sin egen kosmiske bevidsthed, aflæsning af guddoms bevidsthed, men det indgår også i de lyse verdensimpulser, i den sammenhæng. Så skal vi se på en vidunderlig hjemmeside, martinusmetcenter.dk, Søren Ingemanns. Og sidste år, der lagde Søren det her ud, hvor det her ud, det er et en, billede af Bibelen fra 1898, den første Mosebog. Og så er der jo en slående lighed mellem første udgave fra 1932, Livs bog 1. Man kan simpelthen se visuelt, hvis man kalder formen visuelt, at der er fuldstændig lighed. Og så kan vi jo også gå lidt ind. Det er skide slået. Det er det, fordi det er simpelthen... Så, så kan vi jo også godt gå lidt ind og se på, hvad indeholder første Mosebog. Ja, selvfølgelig er det en del af Bibelen, ligesom livets bog, at tænke hovedværket af tænken som det tredje testamente, som hvor det egentlig fik den titel, men tænk ud fra talsmanden den hellige ånd. Så har vi gamle testamente og første kapitel, bind 1, fortale, indledning. Vi indleder, ligesom første Mosebog indleder, så indleder livets bog, bind 1, ja, med indledningen. I to andre bind, 2 og 3, det er jo kosmisk kemi, for eksempel. Og så har vi skabelsesberetningen, og hvad har vi i indholdet her? Jamen, vi har det guddommelige skabeprincip, vi har den verdensimpuls, vi har fra dyr til menneske. Vi har fra et kosmisk perspektiv, altså fra kredsløbsprincippet, ikke lineært, men kosmisk perspektiv, en begyndelse, en ny begyndelse, en skabelsesberetning. Så er det jo værd at gå lidt ind i at se noget omkring skabelse. Hvad, om det figurerer i bind 1. Jamen det gør det da i høj grad. Undskyld. Nu skal vi jo først lige have taget fat i Gammel og Ny Testamente, inden vi går hen til Tredje Testamente. Fordi andet testamente, Nye Testamente, har jo i Johannes Evangeliet, kapitel 1, vers 1, i begyndelsen var ordet, og ordet var hos Gud, og ordet var
Og så har vi Gamle Testamente. Det bliver 1 vers 1. I begyndelsen skabte Gud himlen og jorden. Og det er fuldstændig almindeligt anerkendt, at det er et litterært greb fra Johannes Evangeliet, at Gamle Testamente og Nye Testamente hænger sammen og danner til sammen Bibelen, altså 1 og 2, som et litterært arbejde. Og hvad har vi så med Tredje Testamente? Ja, jeg går for hurtigt frem. Første Mosebog, kapitel 1, vers 1. I begyndelsen skabte Gud. Vi har et guddommeligt skabeprincip. Så har vi Første Mosebog, kapitel 1, vers 2. Guds ånd svævede over vandene. Vi har Guds ånd over vandene. Vi har simpelthen det symbol, der hedder Guds ånd over vandene, og det guddommelige skabeprincip. Men en påstand om, at det er simpelthen hentet fra vers 1 og 2 i første kapitel, første Mosebog. Så er det, vi går ind og kigger på livets bog, kun med søgningen på livets bog med net. Der har vi. Måske skulle jeg prøve den her. Nej, jeg tror, jeg kommer til. Der har vi 45 sætninger, der indeholder guddommelig skabeprincip. Resten af verden, der er der 11 sætninger. Og der er jo en vis asymmetri i forhold til det begreb omkring skabelse, det guddommelige skabelsesprincip. Og det samme bare med skabeprincippet, 107 sætninger i Livets bog i net, og 15 sætninger i resten af verden, som jeg har kunnet søge på. Det er jo vigtigt med en vognstang om, at Martinus, da han skrev Livets bog i net, ville manifestere skabelsesberetningen fra Mosebogen, og begyndelsen var ordet fra Johannes evangeliet, videreført i Livets bog i net. Hvis vi så går ind lige og ser på skabeevnen, så er det helt modsat. Så er der 11 sætninger i Livets bog 1 og 560 sætninger i resten af verden. Og det giver jo fuldstændig mening, fordi så går vi jo op og analyserer på de tre i princip. Så går vi jo ind og analyserer på det levende væsen. Og det er jo et meget, meget centralt område, men det slår ikke den her takstop an, hvor vi starter hovedværket i Livets bog 1 med begyndelsen. Så skabte Gud himlen og jorden, og Guds ånd svævede over vandene. Og det er jo symbolet her for de kosmiske verdensimpulser, der netop skaber fremdrift for menneskets bevidsthed og kulturudvikling. Vi zoomer lige ind på en meget stor måde, for er der en sammenhæng her med indhold og form og hensigt med livets bog i net, og dermed også hele hovedværket? Altså, det er jo et hypotetisk spørgsmål, for jeg vil bare svare ja. Så det tredje testamente, det er et historisk værk, fordi det er et epokegørende værk. På en anden måde, hvordan de tre testamenter hænger sammen. Vi har fra GT Gamle Testamente skabt i Guds billede efter hans lignelse. Det er jo et udtryk, vi kender også fra det tredje testamente. Det er igen i skabelsesberetningen, der går vi bare hen i vers 26. Lad os gøre mennesker i vores billede efter vores lignelse. Og Guds skabelse er, at alt er så godt. Det er jo også en sætning, vi kender igen fra første kapitel, vers 31, altså skabelsesberetningen. Og det er, at Gud ser, at alt er godt på de første dage, men da han så har skabt hele verden der i Mosebogen,
så ser han, at alt er såre godt. Så det vil sige, at X3 skabelsesværket, alt er såre godt. Den skabte verden. Det femte bud, du er ikke ihjelslået. Og så noget her, der er meget, meget vigtigt. En guddom. Det er faktisk jo igennem Moses epoken, ikke som hævn- og strafprincip, men igennem det at have opfattelsen af, at der er én Gud. Det er så centralt for, at Kristus-manifestationen også kan videre, altså kan komme igennem Moses epoken i den kultur. Det er min påstand, men det er virkelig også vigtigt at slå fast. Så har vi andet testamente. Ny testamente, det er verdensgenløsningen som første del af Kristus epoken, den lyse udstrømning af skabelsesprincippet. Det er Kristi bevidsthed, ord, facitter og væremåde, og så har vi også talsmanden, den hellige ånd, for eksempel udtalt i Johannes evangeliet. Så når vi lægger de to testamenter sammen, så får vi verdensgenløsningen som sidste del af Kristus-epoken, det tredje testamente. Det tredje testamente 3 hænger sammen med Gamle testamente 1 og testamente 2. Som sit egen autorative litterære arbejde i både form og indhold. Og er dermed et færdigt arbejde, afsluttet arbejde, kaldet et litterært arbejde. For fremtiden under fællestitlen det tredje testamente. Og så er der et citat fra Martinus fra et rådsreferat. Og det er også set i sammenhæng med, at under i 70'erne, i løbet af 70'erne, der skrev han jo også på introduktionsbogen det tredje testamente. Så det skal hele tiden ses lidt i dialog med introduktionsbogen, men også hele det samlede værks titel, fælles titel, det tredje testamente. Men det tredje testamente, ja, der står ikke noget i navnet, hvad det er for et testamente, men selvfølgelig bliver det forklaret, at det er fortsættelse af Bibelen. Det er med i forklaringen. Det bliver fuldstændig forklaret, at det, jeg er i gang med, er fortsættelse af det nye testamente. Jamen, de er jo slet ikke, de er jo i fortsættelse af hinanden. Det er jo tre fortsættelser. Jeg tror, vi får meget medhold. Så nu skal vi se på et afsnit, et punkt, der tager lidt længere tid, nemlig nummer 2, hovedværket. Jeg kan godt lige gå tilbage og lige læse det op. Hovedværket, livets bog, som talsmanden, den hellige ånd og det mest manglende forståelse af livet. Det er livets bog, bind 3, stykke 926. Først så går vi ind og ser på, og der kan finde så mange højt sandsynlige eksempler. Jeg faldt over den fra den menneskelige verdensbillede, 54. kapitel, Kristus og åndsvidenskaben, der omhandler talsmanden den hele år. Og vi skal se på tre ting, dels citater, og dels indholdet af noget citat, og så lidt omkring årstal, og hvornår tingene er publiceret. Ved at gå ind her og nærlæse sådan et kapitel, der er faktisk to sider, hvor Martinus fuldstændig refererer evangelierne. Og det han så gør er, at hver gang der er et prik eller et tankestreg, jamen så har han hoppet fra et Johannes kapitel 14 over til vers 16-17, så han hoppet over til 26, så går han gået tilbage til vers 7-15, og på den måde har han lidt klippet eller udvalgt det, han skulle vise med sit udsagn om Kristus og åndsvidenskaben. Så hver gang der er en prik eller tankestreg, så går vi over til et nyt afsnit, en ny kildehenvisning. Det kan være til Markus evangeliet eller Matteus evangeliet. Og det viser jo, at han virkelig har nærlæst for at være tæt på citater fra Nytestamentet. Et citat, han for eksempel gerne vil udtrykke via Jesu ord, via det nye testamente, det er
for eksempel. Han skal herliggøre mig. Ti, han skal tage af mit og forkynde æder. Alt hvad faderen har er mit, og derfor siger jeg, at han skal tage af mit og forkynde æder. Så herliggøre. Det kan vi lige have en minde. Og hvordan det skal forstås. Så bliver det først publiceret i løbet af 12 kosmosnummer i 1948. Hvis vi så går ind og kigger på den her eder, den her lidt gammeldags måde at skrive citaterne på, eller referencen på til det nye testamente, så vi siger Bibelselskabet, at det er en bibeludgave fra 31, og der kom en ny udgave. Martinus fik jo kosmisk bevidsthed i 21, så han har aktivt købt en ny bibeludgave, i hvert fald 10 år efter, han havde kosmisk bevidsthed. Så det vil sige, at han forholdt sig i den grad til den litterære tradition, altså Bibelen som en litterær tradition også. Det kommer så, den her artikel kommer i 48, så han har brugt den udgave i 48. Om der ligger en ny udgave mellem 31 og 48, det har jeg ikke undersøgt. Men det viser i hvert fald for mig en aktiv handling fra Martinus om at gå ind og købe en ny bibel, en ny bibeludgave. Ja, så skal vi se på Livsbog, bind 3, stykke 926. Og det er forhenværende rådsmedlem og mangeårig medarbejder på MI og Klint. Og jeg faldt over det ved, at jeg på YouTube en dag var der en interview, hvor der stod noget med interviewets titel var, hvorfor har værket titlen Det tredje testamente? Og det synes jeg var et rigtig, rigtig godt spørgsmål. Jeg vil også godt høre svaret. Men jeg må så sige det på den måde, at svaret kunne jeg ikke rigtig bruge til noget, men i hvert fald blev der refereret til det her tekststykke på en måde, som skal forstås, at der netop ikke er en forsættelse af Bibelen og værkets titel, Det tredje testamente. Og så blev jeg nysgerrig, fordi er det det, Martinus har skrevet? Så det vi gør nu, det er først at se på et udsnit af den holdning, der hersker her, over for tekststykket, teksten uddrager tekststykket selv, og så selvfølgelig også mine kommentarer til både, kan vi kalde det på MI's forståelse af værket, og så hvordan jeg forstår selve tekststykket fra Livets Bog. Det er fra den forhenværende rådsmedlem og mange årlige medarbejdere. Jeg tror egentlig, at jeg læser det hele op. I Livets Bog gør Martinus gældende, at hans verdensbillede ikke er baseret på Bibelen. Det evige verdensbillede er udelukkende blevet til ved Martinus eget direkte syn, hans egen direkte sansning af livet selv, og det er således på ingen måde et plagiat eller efterligning af noget som helst anden bog. Når Martinus konfronterer de kosmiske analyser med Jesu udtalelse, er det derfor ikke for at underbygge åndsvidenskaben, for den hviler selv på logikkens love. Det er omvendt, det er Martinus, der med logik og åndsvidenskab vil retfærdiggøre Jesu udtalelser. Med et bibelsk udtryk kan man sige, at Martinus herliggør Jesus. Der er allerede nu fra det, jeg lige før har sagt, så er der et misforhold ud fra den forståelse, og så det, jeg lige før har gennemgået. For eksempel, nu vil jeg så begynde at gå ind i selve tekststykket. Det her med Bordeaux, det er Livets Bog 3, stykke 926. Jeg læser op. Livets bog udelukkende bliver til i kraft af mit eget direkte syn, min egen direkte sansning af livet selv, og således ikke i nogen som helst retning er en afskrift, et plagiat eller en kopiering af noget som helst anden væsens syn eller oplevelser, og derfor heller ikke i nogen retning er baseret på Bibelen eller andre hellige bøger. Okay. Jamen, ja. Og det var jo så her. Og Bibelen med blot
Det skal forstås som dogmer og trosreligion. Nu kommer min kommentar. Livets bog er skrevet ud fra en højpsykisk sandhed. Verdensbilledet i livets bog er guddommens bevidsthed, Kristus bevidsthed, kosmisk bevidsthed, Helligånds bevidsthed. Livets bog, det tredje testamente, bliver til, står og falder i kraft af Martinus' højpsykiske eller kosmiske syn. Derfor er livets bog ikke baseret på andre hellige bøger. Det er sin egen autoritet. Verdensbilledet i livets bog er guddommens bevidsthed. Og denne kosmiske bevidsthed indgår i en sammenhæng, hvilket fremgår tydeligt kort efter i samme tekststykke. Verdensbilledet bliver forklaret som en fortsættelse af Jesu kosmiske bevidsthed, som resulterer i det tredje testamente. Vi går ind og ser lidt mere på det her. Verdensbilledet, livets bog, er ikke udelukkende noget i sig selv, uden at indgå i en sammenhæng. Og samtidig livets bog på 3. testamente står i kraft af Martinus' kosmiske essensen. Og derfor bliver livets bog ikke en afskrift, en plagiat eller kopiering baseret på Bibelen. Så er der her det påstand, at det evige verdensbillede er udelukkende blevet til ved Martinus' eget direkte syn af sig, direkte sansning af livet selv. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi har, de to første citater har vi, og vi har så det sidste, livets bog, den eksisterer urokkeligt i kraft af sin egen identitet, som resultat af direkte oplevelse. Fuldstændig rigtigt. Det evige verdensbillede, det er kosmiske analyser eller åndsvidenskab. Analyserne er redskaber til formidling af fortsættelsen af Kristus kosmiske bevidsthed. Livets bog er kommet ud fra Martinus' egen suveræne autoritet, synsansning, og er derfor ikke baseret på Bibelen eller andre hellige bøger, men kun jordmenneskelig, lavpsykisk sansekapacitet. Det vi har lidt at gøre med nu, det er, hvordan forstår vi Bibelen? Er det den jordmenneskelige tradition, den lavpsykiske tradition, eller er det det, som Jesu bevidstheden kom med, manifesteret blandt andet i det nye testamente? Men sandelig også et andet sted. Nå. Dermed er livets bog, det tredje testamente, både sin egen autoritet, sin egen autoritative tekst, og som fortsættelsen af Kristi kosmiske bevidsthed, er livets bog hele værket. En hellig bog, et hellig værk, skrevet og tændt ud fra de kosmiske realiteter, som kosmisk bevidsthed og kosmiske verdensimpulser er. Så værket i sig selv er helligt, og det indgår i en hellig sammenhæng. Og så er det, at det således på ingen måde en plagiat eller efterligning af nogen som helst anden bog. Nej, det er det ikke. Livets bog udelukkende bliver til i kraft af mit eget direkte syn, og således ikke i nogen som helst retning af en afskrift, et plagiat eller en kopiering af noget som helst andet væsens syner eller oplevelser. Og derfor heller ikke i nogen retning er baseret på Bibelen eller andre hellige bøger. Ja, ja, altså... Det er bare det, at her ser man, at det evige verdensbillede, hele værket bliver refereret til et verdensbillede og analyser, det vil sige udelukkende tekst. Man ser ikke den suveræne helhed, livets bog har, både i form og indhold, og man ser heller ikke den sammenhæng, værket indgår i. Altså det direkte syn, den direkte sansning af livet, det er ikke blot et verdensbillede. Et paradigme, eller hvad kan vi kalde det for, men det er en sansning af livet, af guddommen. Manifesteret selvfølgelig i sammenhængende tankerækker, i analyser, i sætninger. En direkte sansning af livet af guddommen kan aldrig blive en efterligning af andre væseners syner eller oplevelser. Selvfølgelig kan det ikke det, ej heller baseres på andres skriftlige kilder.
Og så er værket i sig selv en færdig idé fra med den viljestyrede intuition. Og en idé, der kan man ikke adskille form og indhold. Ideen var tænkt og udført, især med hensyn til hovedværket, livets bog, som en fortsættelse af Kristus missionens begyndelse. Sætningen her, når Martinus konfronterer de kosmiske analyser med Jesu udtalelser, er det ikke for at underbygge åndsvidenskaben, for den hviler selv på logikkens love. Det lyder meget umiddelbart besnærende, men ved således at retfærdiggøre Jesu kosmiske bevidsthed, så hans udtalelse og væremåde er identisk med den samme virkelighed eller videnskab, som den livets bog har til opgave at manifestere. Der ligger altså et andet indhold her, synes jeg. Jeg synes, det er så forkert anskuet. Jo, det tredje testamente underbygges ved Jesu henvisning til Helligånden som sin fortsættelse. Det tredje testamentes opgave er at manifestere Jesu udtalelser. Ingen Kristus, intet det tredje testamente. Det er min påstand, som jeg synes, jeg kan læse ud af tekstviden. Jesu kosmiske bevidsthed er identisk med livets bog. Og identisk selvfølgelig med Martinus kosmiske bevidsthed. Og værkets opgave er at manifestere denne kosmiske bevidsthed som åndsvidenskab. Det er jo fortsættelsen, talsmanden den hellige ånd. Og samtidig derved retfærdiggøre livets bog Jesu kosmiske bevidsthed med åndsvidenskaben som talsmanden den hellige ånd. Så kommer der noget nu i stykket her 926, som det mangeårige rådsmedlem, eller forhenværende rådsmedlem og mangeårige medarbejder, ikke forholder sig til. Det er, at samme bog således i sig selv er en planmæssig fortsættelse af fortolkningen af denne livets højeste kunskab. Og der har jeg sådan en lille tanke. Ingen kommentar fra M.I. Hvilket verdensbillede har man? Er det M.I.'s eget, eller er det i 3. testamentet? Så livets bog, det tredje testamente, er en planmæssig fortsættelse af Kristus kosmiske bevidsthed. Det samme som livets højeste kundskab. Den gamle verdensimpuls, planmæssige fortsættelse i den nye verdensimpuls, det tredje testamente. Skabeprincippet foregår i rytmer eller impulser. Og det er verdensbevægelsen i sin funktion. Det er det større billede, værket indgår i, som en planmæssig fortsættelse. Og der er endnu mere herhen i 926. Fordi samme bog, når, okay, det guddommelige skabeprincips lyse impulser, manifesteret som Kristus-epoken over 5.000 år. Kristus-epoken begynder her om 033, og så fortsætter den til ca. 5.000 år. Og derfor har vi titlen det tredje testamente. Så Bibelen i forhold til både skabelsesberetningen, men også i forhold til Nye Testamente, der skal vi i den grad også se det her, hvad der skete på korset, nemlig ophævelsen af beretningen for dyreriden. Det ophævede Jesus på korset gennem, til de vidste ikke, hvad de gør. Og vi skulle tilgive alt og alle. Her blev dyreriget ophævet, og det er den Kristus epoke, der begyndte og skal blive afsluttet om 3.000 år. Og der er vi så igen, at det er fortsatte. Med denne fortsatte fortolkning har vi retfærdiggjort en guddommelig udsending. Så det er også en fortsat fortolkning
der retfærdiggør en guddommelig udsendelse. Og der er stadig ikke nogen kommentar fra, fra Emilie på, hvordan værket skal læses ind i den sætning med den fortsathed. Så den fortsatte fortolkning, det er, at har retfærdiggjort en guddommelig udsending, og en guddommelig udsending, det er det samme som den gamle verdensgenløser, Jesus Kristus. Så den fortsatte fortolkning af guddommens bevidsthed, guddommens viden, jamen den retfærdiggør den gamle verdensgenløser, Jesus Kristus. Så den nye verdensimpuls fortsætter ud fra den gamle verdensgenløsning, og derfor fælles titlen det tredje testamente for hele verden. Og derfor overhovedet verden, tales man den hellige ånd som kosmiske analyser, åndsvidenskaben i den nye verdensimpuls. Kan I se det? Hvis Kristus ikke havde kommet og havde ophævet princippet, berettigelsen, for dyreriget for 2.000 år siden, så kunne det tredje testament jo ikke have været kommet, fordi så var der ikke kommet nogen efterfølgelse. Og fuldkommengørelse. Så når Martinus konfronterer de kosmiske analyser med Jesu udtalelse, er det ikke for at underbygge åndsvidenskaben, for den hviler selv på logikens love. Ja, okay. Nå. Åndsvidenskaben har til opgave at føre mennesket til selvoplevelse af sandheden. Og hvad betyder det? Det betyder, at det jo ikke kun med logikkens love, vi kan komme til selvoplevelse af sandheden. Det er alt for snævert. Der har vi bare det at forholde sig også til et verdensbillede, isoleret, set, aflæst i teksten, som tekst, hvis jeg kan sige det på den måde. Logikkens love, mentale øvelser, det er intelligenskronologien. Og når jeg siger rådet end i at klæde, så er det jo lidt, at jeg falder ned i den her grøft, fordi vi er jo en del af det hele sammensurium. Men nu laver jeg en skillelinje for virkelig også at tydeliggøre, hvad det er, vi har at gøre med hensyn til, til hovedkonklusionen på hele foredraget, det er, at forskningen ikke er frigivet inden det tredje testamente. Så derfor, ansvaret for udgivelsen af værket ligger jo her. Men vi er jo alle sammen en del af hinanden, på godt og ondt, i forståelsen af, verden. Nå, det tredje testamente, loven for tilværelsen, fra næstekærlighed, Kristus missionens begyndelse, til alkærlighed, Kristus missionens fuldkommengørelse. Og det kan jeg godt lige prøve at løse lidt op for, at jeg er med her. Altså, Kristus kom jo placeret ind i dyreriget. Man troede jo, jorden var flad, i hvert fald i mange kulturer, så det, han kun kunne sige, det var næstekærlighed. Tag nu og vær næstekærlig overfor jeres medmennesker. Men så kommer Kristus missionens fuldkommengørelse og siger, alkærlighed, mikro, mellem og makrokosmos. Ja, det er jo et helt andet kosmisk perspektiv, der nu skal i analytiske tankerækker skal begynde at føre os ind videre med grundtonen af kærligheden hen til det rigtige menneske. Så værket er en planmæssig fortsættelse af Kristus kosmiske bevidsthed, livets højeste kundskab. Det guddommelige skabeprincips lyse impulser manifesteret som Kristus i kroppen over 5.000 år til selvoplevelse af sandheden. Det er jo det. Det er jo ikke trosreligion, vi står og snakker om. Det er jo en selvoplevelse af sandheden. Vores egen selvoplevelse af sandheden. I første omgang som A-viden. Så logikkens love, jamen det er ikke sådan mentale øvelser, som jeg læser meget den tekst der, ligesom forstår logik ud fra. Logik, intellektualiseret følelse, viljestyret følelse, alkærlighed, universets grundtone, det er livets love. Ikke logikkens love, det er livets love, vi har at gøre med i det tredje testament. Det er ikke logikkens love. Og Jesu udtalelser hviler også på logikkens love. Det er Kristus kosmiske bevidsthed, det er lovens fylde, næste kærlighed. Men her blot som facitter, som dogmer, for han kunne ikke sige andet til den jordmenneskehed, der var på det tidspunkt. Men det hviler stadigvæk på logik. Han kunne kun komme det med færdige facitter.
Og så her, det er omvendt. Det er Martinus, der med logik og åndsvidenskab vil retfærdiggøre Jesu udtalelser. Med bibelsk udtryk kan man sige, at Martinus herliggør Jesus. Jamen altså, den har vi lige haft. Men altså, Jesu udtrykker jo så, som i faciter, som dommer. Det er lovens hylde. Elsk din næste som dig selv, og elsk din Gud af hele hjertet, hele sind og hele sjæl. Og derfor er nødvendigheden for talsmanden den hellige ånd. Det er livets love. Nødvendigheden for talsmanden den hellige ånd, den er jo til vores menneskehed her, 2000 år senere. Så ved at være en planmæssig fortsættelse af Jesu kosmiske bevidsthed udtalelser, altså talsmanden den hellige ånd, skal herliggøre, retfærdiggøre og herliggøre Jesu Kristus ved at være en planmæssig fortsættelse af Jesu kosmiske bevidsthed udtalelser. Og de peger hen mod det tredje testamente, som netop Martinus her med de her tekstnære læsninger virkelig går ind og analyserer, hun vil uddrage og vil prøve at bevise sin mission, sin opgave. Så det tredje testamente skal ikke retfærdiggøre eller herliggøre Jesu udtalelser som dogmer, men modsat retfærdiggøre Jesu kosmiske bevidsthed, udtrykt i faciter, som åndsvidenskab, som er talsmand den hellige ånd, livets bog, det tredje testamente. Så det er ikke omvendt. Det er ikke omvendt. Det er på den anden måde set i et større perspektiv. Fordi det perspektiv for det tredje testamente hos Rødderen i Øklip, eller i kosmologien, ser kun logisk verdensbillede, kosmiske analyser, ser kun tilbage jordlokalt, lidt alle af jorden er flad, ser kun tilbage jordlokalt med afstand tagen til Bibelen dogmer. Og det er jo den virkelighed, vi lever i. Lokale virkelighed. Men perspektivet for det tredje testamente, Martinus åndsvidenskab, ser kosmisk vedrørende Jesu Kristus og livets bog, det tredje testamente, ud fra 5.000 år, ud fra verdensimpulser. Ser samtidig både tilbage og frem, altså har et helt andet perspektiv hen over vores bevidsthedsudvikling. Ja. Så er det, at hvordan kan to så forskellige forståelser af et samme tekststykke komme i stand? Og så er der nogle underpunkter, nogle menneskets bevidsthedskategorier inddelt i to grupper. I første omgang, hvilken dagsorden har man? Har man sin egen, eller har man værkes? Hvis titel er det tredje testamente. Tredje stadie i Martinus Bille. Den lyse verdensimpuls falder i to dele. Lyse verdensimpulser er impulser fra den lyse udstråling af det guddommelige skabeprincip. Guddommelige skabeprincip, Guds ånd over vandene, til fremdrift for afvikling af at leve på det fysiske tilværelsesplaner, materien, og til fremdrift for udvikling til at leve på de åndelige tilværelsesplaner. Og der har jeg lavet en pil, også for at illustrere, at den lyse udstråling af det guddommelige skabeprincip, de lyse verdensimpulser, de går på langs, de går lodret, kan vi sige, i symbolet af det guddommelige skabeprincip. Den vandrette linje på tværs af universet, det er indviklingen i materien, det er de mørke verdensimpulser og mørken verdensgenløser. Det er helt i orden, fordi vi skal jo igennem et kredsløb hele tiden. Dels i indvikling, og dels i udvikling i det åndelige. Så
hjertesimpuls falder i to dele. Første del, det er ophævelsen af loven for dyreriget, den gamle hjertesimpuls. Og anden del, det er fuldkommengørelsen af Kristusmissionen, den nye hjertesimpuls. Og det er begge to lyse hjertesimpulser. Impulsen til Moses-epoken var en blanding med hævn og straf, men samtidig også en lovreligion, der skulle virkelig lovregulere en endnu større djungle-lov-anarki. Så det er hele tiden på vej hen imod fremdrift, verdensimpulser for at skabe større og større fremdrift for alkærligheden. Den nye verdensimpuls, 20. århundrede, her læst på symbolet, det er den lyse snip, og den gamle verdensimpuls falder over 1000 år, 500 år før og 0 og 500 år efter. Og det er den indflydelse, vi kan se her på vores skiver. Læst på symbolet på den måde her. Så den nye verdensimpuls med tre indstrømninger fra forrige århundrede, den kom omkring skiftet ind til 20. århundrede. Altså for over 100 år siden. Og det er fremdrift for naturvidenskab og en bærende intelligens grundenergi. Det her vil jeg så også sige, noget af direkte taget af sætninger fra det tredje testamente, andet er tese, lidt mere mine påstande, min måde at forbinde, min forståelse af nogle sætninger fra det tredje testamente. Men det er helt klart, at Martinus har sagt, at det, der skete her omkring forrige århundredeskiftet, det skabte fremdrift for naturvidenskaben. Og så kobler jeg intelligensgrundenergien indover. Og verdensimpulsen, den vil bare virke med stadig stigende hastighed. Omkring 1920, fremdrift for åndsvidenskaben, det tredje testamente. Altså, der kom en verdensimpuls, siger Martinus, i 1920. Og i 1921, der bliver Martinus jo kosmosfilist. Og der har vi så de tre højere grundenergier, intelligens, følelse og intuition. Og så udtaler Martinus også som i 73, tredje indstrømning, af nye verdensimpulser. Det er fremdrift for det højpsykiske, dobbeltpoligheden, og så putter jeg på intuitionsgrundenergien. Det vi er i gang med nu er jo at finde ud af, hvordan det kan være, at der er forskellige læsninger af et og samme tekststykke. Og det har jo grund i, vil jeg nu komme frem til, men det skal jo ses i perspektivet med form og indhold i det tredje testamente, hvordan håndteringen af værket på instituttet, og som ens egen læser, altså som sig selv, som man læser, hvordan man forstår værket. Så vi skal se på symboler, der viser jordmenneskehedens bevidsthedsfelter. En grå halvbue, almen gældende tankeklima, og her er det så vist som den gamle verdensimpuls. Den gamle verdensimpuls, ikke forstået som Kristusmissionens begyndelse, men som det almengældende tankeklima. Og det almengældende tankeklima består hovedsageligt af trosreligiøse og materialister, af ateister. Det er ligesom det, der er ligesom den lokale tid at forstå verden ind i. Vi skal se lidt mere på det her symbol, jordmenneskelighedens bevidsthedskategorier. Vi skal slet ikke gå ind i hele symbolet, men trække nogle ting ud. Den gamle verdensimpuls forstået som det almengældende tankeklima. Det hedder også lavintellektualitetens ideologi. Og der kan vi sige, at verdenssituationen, det er det i første kapitel i Livets bog, Benet. Det er det, som Martinus skriver om, hvor falder værket ned i hvilken tidsepoke, jo det er altså lavintellektualitetens epoke.
Den nye verdensimpuls 20. århundrede og den gamle. Bum bum. Lavintellektualitetens epoke. Det er lige for at sætte det op hen over for det her symbol, som egentlig illustrerer det samme i Jonas Gehlers bevidsthedskategorier. Den her skal vi ikke vælge så meget ved. De tre nederste gulgrønne figurer til højre, det er jordmennesker, som er og fremtidig bliver vejledt af den gamle verdensimpuls, som trosreligion med følelse, altså suggereret følelse uden logik. Det behøver ikke give mening, bare det, om jeg så må sige, føles godt. Punkteret hvide linjer forener sig, og det danner en gruppe hernede. Det er den gamle verdensimpuls. Og så er der selvfølgelig også det at sige, at naturlige anlæg og styrende bevidsthedslag i den gamle verdensimpuls findes også hos jordmennesker, der er notabelige for den nye verdensimpuls. Altså flokbevidsthed, og man ønsker at være en del af de sikreste at være en del af flokken, og man skal have en leder til at definere, hvad der altså vejledningen. Og så er det jo også, at hele jordmenneskeheden tilhører den lavintellektuelle epoke. Den højintellektuelle epoke, så er vi egentlig det rigtige menneskerige. Men man kan jo begynde at blive mere og mere overvågen og afklaret med, hvad vi har at gøre med, med hensyn til værket. De tre øverste gule grønne figurer, det er jordmennesker, som er vokset fra vejledning af den gamle verdensimpuls. Og det er så, man bliver ledet ved sin intelligens, eller eventuelt også ved sin intuition. Og den gruppe er notabel for den nye verdensimpuls. Og de forener sig ifølge symbolet her. I en gruppe, den øverste stjerne. Jeg synes, det er synd, at vi ikke holder en pause. Ja, det synes jeg også. Ja, fordi det er jo fantastisk, det du laver. Nå. Og til sidst så er hovedet ved. Jeg skadede lige op til klokken, så jeg måske skulle. Jamen det er fint. Skal vi se, hvad vi siger? Ved I hvad? Vi siger, kan vi sige til 20 i? Kan vi sige et kvarter? 20 i? Ja, fint. Det var godt. Det var lige før, man trillede ned og stod. Er det ikke fordi, det var kedeligt? Nej, men du skulle lige samme kæbe op for at gange. Det var sikkert.